Hey YouTube, Brian her. Så sidder man gudjømme og nyder sin video inde på YouTube. Ikke min egen, men faktisk en video hos en person, som jeg følger og synes er ret. Er en fantastisk person. Han er spændende, han er sjov, han er underholdende, han er bare dejlig. Det er han altså. Jeg kan godt lide ham. Og håber en gang imellem, at han lægger nogle lidt længere videoer op. For en gang skyld, så har han lagt en god lang video op, og så sidder man der og nyder den, og synes, den er enormt sjov og underholdende og spændende og anderledes. Så er der en af de her personer, som lægger en udfordring op midt i det hele. Sådan buff, ud af det blå. Men lad os lige høre, hvad er det for nogle personer, som jeg egentlig snakker om lige nu. De personer, som jeg snakker om lige nu, det er dem der. Det er Holst, Guldborg, Moller og Mollers kæreste. De to er ikke så meget involveret som Hanna og Hanna. For Guldborg sidder gudjømme der, midt under det her måltid, og gør en konkurrence ud af det. Med at inhalere en burger hurtigst muligt, så tænker jeg til mig selv, det kan ikke være rigtigt. Minutter til 3 sekunder, så siger han, ja, jeg er bare super dygtig, jeg er bare, og det er bare dejligt, og jeg kan bare det hele. Og hvis der er nogen, der kan gøre det bedre, så synes jeg, det er bare, de skal se at komme i gang. Så tænker jeg, det skal da bare lige komme ind på en prøve der. Det skal jeg da i hvert fald. Så nu tager jeg en køretur op til McDonald's og henter noget at spise. For det her, det skal jeg imellem slå. Så Guldborg, jeg accepterer din udfordring. Og det er den danske brumbas. Mit navn er Brian. Velkommen til min kanal. Lad os køre den her video. Så ruller vi i og hugger op på McDonald's. Han kan lære, at han er ikke den bedste og den hurtigste. Eller så kan vi i hvert fald lave en konkurrence ud af det. Ved at returnere den på 1 minut og 2 sekunder. Det er ikke sjovt bare at slå ham med så lidt. Det skal gerne være sådan en, hvor man tænker, åh, det er okay, det var rimelig godt gået. Sej, Brian. Sej, brumbas. Brumbasser kan nemlig godt spise. De er nemlig mega sultan. Så vi ruller mod McDonald's. Lad os stige afsted med os. Så ses vi derovre. Woohoo! Yeah! Fint nok, der er noget så. Hej, velkommen til McDonald's. Vi kan dig med. Goddag, goddag. En big tasty bacon. Kan det passe, I har sådan en? Det har vi. Skal det være en menu? Ja tak, og så gerne uden tomat. Uden tomat, ja tak. Og hvad vil du tænke dig at drikke der til? En cola mellem. Perfekt. Og kan du få noget ketchup og fritsauce til? Nej tak, yes tak. Og ja tak, så det ser hele. Det var, ja, nej, ved du hvad, jeg smed lige en dobbelt super cheese i. Åh, ja, med glæde. Ja, det var da dejligt, du vil gøre det med glæde. Det er jo bare godt, ja. Og det er så perfekt. Så bliver det i alt 90 kroner, tak. Ja tak. Rigtig god weekend. Jo, tag lige måde. Mange tak. Jeg kan ikke sidde og prale og sige det samme, som I andre havde gang i med at bestille ekstra udstyr. Bare for at bestille ekstra udstyr, men jeg tager lige en dobbelt super cheese med. Så har der gjort et eller andet. Hold op, hvor er jeg sej. Nej, not really. Så holder vi så her og holder. Og det er bare fedt. Er det en elvogn? Det er ikke godt lige, hvad det gik ud på. Det lyder da kraftigt som en elvogn. Hold op, at Jaguar lavede en elvogn. Okay. Ja tak. Det får I selvfølgelig ikke lov til at se. Kvitteringen, ja tak. Er du lige nyansat, eller hvad? Åh, nej, jeg har været det sidste tid. Nå, okay. Det var bare enormt positivt i forhold til mange andre af dem, man møder, så det er dejligt. Nå, det er glad for, at du siger. Tak. Selv tak. God dag. Jamen, der er nogen, der er lidt mere op end andre. Andre, det er sådan lidt, ja, ja, jo, jo. Lige efter øl, som man siger. Og så kan de så undre sig over, at man sidder her og snakker alene i et køretøj. Ja, det er kind of weird. Det er sådan mystisk og sært. Men vi skal have nogle hobbies. Jeg var lige med en. Ja, fantastisk. Og ekstra udstyr. Dejligt. I lige måde. Så har vi rullet. Woo! Og så holder der også lige en Porsche. Ja, her er også en af de store. Så er der en der. Dem store mobberdranger. De skal jo have noget af, åbenbart. Og så tror jeg nok, jeg lader mærke til, at der var et køretøj, der brændte sammen bag mig. Det stod ud med røg ud af æsken. Altså, det er kølhjelmen, ikke? Tror jeg hørt. Det lød lidt crazy. Maden er fået. Maden er bestilt. Så er det hjemover. Skal vi hjem og putte det der i skruffen. På 1 minut og noget. Forhåbentlig 1 minut og 1. Forhåbentlig under 1 minut. Det kunne være fag. Men jeg er nok lidt optimistisk, men det er man nødt til at være. Ellers så går man ikke ind i sådan noget her. Man går ikke ind og tager en kamp uden at være optimistisk. Nej. Nej. Og så har vi fået nylagt asfalt her. Åh, hvor skønt. Skal vi dale ned i en flyveskab? Ej, det må man ikke brænde. Ups. Så lugter der bare MacAD i hele automobussen. Vi ses derhjemme. Brian ruller. Sådan YouTube, vi endelig kom hjem. Og det er jo ikke helt rigtigt. For jer så er det lige, men jeg har dog været hjemme i et stykke tid, for jeg er nødt til at sætte alt det her op, for at være sikker på, at det hele det virker oprigtigt, når jeg endelig siger, at jeg har spist den her på under et minut. Så jeg har været herinde, og så har jeg sat lidt kamera op, som står her.
noget lys, så vi er sikre på, at vi kan se, hvad der sker, så jeg ikke sidder i et mørkt lokale. Og heromme bag ved mig har jeg fundet en kære holst frem. Så tænker jeg, på den måde, så kan vi også være sikre på, at når jeg spiser den på et minut, og den hården siger et minut, så er jeg ikke klippet. Så er jeg klippet og redigeret i det her video. Det tænker jeg, det var en god måde at vise det på for jer andre. Sådan så vi er sikre på, at det hele bare virker fuldstændig oprigtigt. Sådan så Brian han ikke bare har snydt helt vildt på en eller anden måde i en eller anden sæson. Jeg har så et lille kamera herover også, som jeg håber på kunne se den herover. Og nu skal I endelig huske alle sammen, at det her er ikke en sponsoreret video. Og det er ikke reklame, og det er ikke sponsoreret. For det gider jeg, at det er ondt en flyt mega at høre på. Eller for. Om den fokuserer på mit ansigt, når jeg sætter mig ned her. Det ser sådan ud. Den er i hvert fald ikke fokuseret på Holst, som er bag ved mig. Så trykker vi play herover. Eller optage selvfølgelig. Byt. Og så har vi den her. Og så tager jeg lige og giver den 3 klap. Okay, det bliver så 4, fordi jeg er bare så hooked på det. Jeg skal bare så meget vinde det her. Så der er bare ikke noget med, jeg taber. Det, jeg vil ikke. Jeg gør det ikke. Jeg kan ikke. Jeg må ikke. Jeg skal ikke. Godt, jeg tager den her telefon. Jeg burde nok faktisk finde fodret frem først. Det gør vi lige. Men der er timeren. Og det er simpelthen bare start. Og så gør den sådan der. Og det er helt vildt. Det er helt vildt romantisk. Vi pauser den. Så spørger den så, om vi vil nulstille. Det gør den der. Sådan. Godt. Og så kører vi så den der. Du kan selv vende dut. Så køber den derovre, vi tager fodret her. Jeg har købt en ekstra en, det husker jeg vel nok. Det er så ved at være ret koldt, det her foder her, fordi jeg skulle også lige, og så skulle jeg lige, og jeg... Men nu er det hele her. Åh, der er en enkelt. Rigtig pomfrit tilbage dernede, den skal vi også have op. Ja, det skal vi da. Og de er dejligt kolde. Så tror jeg, vi er ved at være klar. Jeg ved så ikke lige, om der skal en fjernbetjening ind under dig her. Skal det? Ja, det skal der faktisk. Godt. Jeg har synkroniseret. Jeg trykker play her bagved. Gør ikke det? Det gør måske. Tak for den lyd. Okay, og så skriger de bare helt vildt voldsomt, de stakkels væsener. Jeg ved ikke rigtigt, skal jeg hoppe helt frem til der, hvor han faktisk sidder og spiser burgeren? Så kan vi ligesom virkelig gå konkurrence mennesker i den, begge to. Godt, vi ruller. Jeg er faktisk lidt nervøs. Det var jeg sgu. Det var altid stå, fordi en minut af burgeren ser ikke sådan voldsomt stor ud, men alligevel, man har bare haft de her oplevelser, hvor tingene bare klumper op i ganen. Og... Vi finder lige det klip der, hvor han sidder og hygger. Hvordan gør vi det? Det gør vi sådan der. Op på den der linje, og så skal vi forbi alle de der dejlige reklamer, Holst. Holst, det er for mange reklamer. Og så kører vi forbi. Så er der lige reklame. Tak, Holst. Tak. Og det er ikke reklame, den her vej. Så gør vi os klar. Vi gør os klar. Og den timer derovre, den er gået død. Jeg skal lige op og køre igen. Jamen det der, det er jeg fuldstændig ligeglad med. Vil du ikke godt lade være med det? Lige på min timer. Nå ja, okay. Genial, Brian. Det er nulstillet. Godt. 3, 2, 1. Og vi ruller. Her vil jeg gerne lige have i bemærket tiden, fordi jeg er stoppet, ikke også? Det andet, det er personen, Brian her. Lige her, der tror han, det her det spiller bare. Hans tanker det er, jeg har 26 sekunder, og jeg er over halvvejs i burgeren. Det går bare for godt det her. Det næste, der så sker, prøv at bemærke hans ansigtsudtryk. Sådan cirka her omkring, der har han lagt mærke til, at det her det lykkes mig alligevel, for lige her, der tænker han tanken, jeg er ved at kløjse i det nu. Og det gør han faktisk. Lige der. Yep. Ja. Yeah. Så vi kan jo lige så godt ærligt tilstå allerede her, at Guldborg... Det der er ikke noget rafle om det. Det har du edderhugten gjort godt. På 1 minut og 3 sekunder. Den her fjoller herude her, han har jo tydeligvis haft munden fuld, var. Nej. Jeg var virkelig overbevist om det her, det kunne jeg godt klare. Det må jeg ærligt tilstå, det kunne ikke være et helt stort problem, det er jo bare at proppe det der mad ind i. Jeg undrer mig bare lidt over, hvordan du har gjort det. Det må jeg ærligt tilstå. Jeg vil så lade ham her kløjse videre i det. Og så får I lov til at se resten, så skal jeg nok lade være med at pause mere og
at komme med flere informationer. Men jeg synes bare lige, den her, den skulle I bemærke, fordi her er der lige akkurat der ved 26, der sidder han og tænker, det her, det kommer bare til at spille. Jeg slår. Jeg er over halvvejs. Det her, det bliver godt. Så ved jeg ikke lige, hvad der sker. Men det går i hvert fald galt. Yep, god fornøjelse. Jeg smutter igen. Hold nu kæft, mand. Nej! Det er fandme Jørgen Guldborg, det der. Jeg må indse, at jeg er slået. Nej, mand. For helvede. Jeg fatter fandme ikke, du gør det. Jeg fatter ikke, hvordan du vil gøre det. Det gør jeg ikke. Det ved jeg, man godt kunne være. 1 minut og 53. For helvede! Ej, jeg er tuder. Jeg har tabt. Jeg har tabt noget så gruligt. Og... Ah, 2:28! Du er lidt sej. 1 minut og 3 sekunder. Ej. Jeg vidste bare, jeg ville gå galt. Jeg vidste bare, det ville gå... Jeg var bare kløjs i det. For at sige, man. Nej, man. Ja. Ja, det må man sige. Hej, hold. Her har du altså en kammerat, der virkelig kan noget. Det er jo godt, du gav ham noget foder. Jeg synes, det er tosset godt, at du havde overskud til at kunne gøre det. Taberen her, så kan jeg vel ikke engang tillade mig at opfordre andre til at gøre det samme. Kan jeg udfordre folk, når man har tabt? Det kan man vel ikke engang. Kan man det? Kan man tillade sig det? Nej. Hvis det er tilladt, så vil jeg gerne udfordre. Ja, så vil jeg sgu egentlig gerne udfordre Holst. Jeg vil gerne udfordre Svante. Svante Brink. Og No Guns. Hvis I har lyst til at blive udfordret i det her, værsgo at kaste ud i det. Ej, mand. Den tabte jeg, den her. Det er jeg godt nok lidt træt af. Godt gået. Tak fordi I så med. Velkommen til jer, drenge, der vælger at tage kampen op. Jeg skal slå 1 minut og 3 sekunder. Og det er så Guldborg, der den hænger på. Det er helt vanvittigt, mand. Helt vanvittigt. Jeg der kunne gøre det, det er så vildt. Jeg tænkte, det kan da ikke være noget problem. Jeg kan bare sluge den. Det er bare ned med alt. Og bare ind med noget væske, så ryger den ned. Slå mig bare op derinde, mand. Hey. See you, take care, cheers, adios amigos, bye bye. Goddag YouTube, og velkommen til. Goddag YouTube, og velkommen til min kanal. Hey YouTube, og velkommen til den danske brumbasse, min kanal. Mit navn er Brian, og velkommen til. Ja, det er Holst. Holst, det er mig. Altså ikke mig, men ham. Selvfølgelig. En eller anden gut. En bøf, vil jeg kalde ham. Hvis ikke en bandit. Den her bandit, han er sådan lidt provokerende i mine øjne. Hvorfor er han det? Det er ikke negativt ment, det er ikke negativt lavet, det her. Tværtimod. Det er positivt ment. På den måde, at Guldborg opfordrer. Æd den burger. Og drik den mængde sodavand, du har lyst til. Det skal bare klares på 1 minut og 3 sekunder. Og den udfordring, den har jeg faktisk tænkt mig at tage op. Så Guldborg. Jeg tager imod din udfordring. Hilsen den danske brumbasse. In your face. Og jeg nakker dig. Altså ikke på den måde, men jeg nakker dig i den her spisekonkurrence, ikke? Og reglerne er ikke engang stillet op, vel? Det er bare sådan lidt slynget ud i lokalet, som I nok kunne se på det klip, ikke? Det er sådan lidt... Næh. Fordi jeg skal være fokuseret på den her kamp her. Jeg skal vinde skidtet, skal jeg. Det bliver jeg nødt til. Det her det er ikke en sponsoreret video overhovedet på nogen måde. Overhovedet.
Og man sidder der og nyder sin video, ikke også? Ud af det blå, så kommer den her konkurrence på bordet. Så føler jeg mig udfordret. Det er der nødt til at gøre noget ved. Så nu skal vi ud og køre en tur. Vi skal en tur til McDonald's. Velkommen til den danske brumbasse. Og Guldborg, jeg accepterer din udfordring. Lad kampen begynde. Lige pludselig gør han det til en konkurrence. Ud af det blå. Hvorfor gør han det? Ja, det ved jeg det heller ikke. Han er en fjollet hoved. Så nu tager jeg til McDonald's for at hente mig en burger og se, om jeg kan slå ham i det her. Fordi det holder bare ikke. Har jeg sagt, at vi skal ud og køre en tur?